Jeg har altid sunget så langt tilbage, jeg kan huske. Jeg tror faktisk, mine forældre har sagt, at jeg sådan sang, inden jeg begyndte at snakke. Og så, jeg kan huske, fra da jeg var 9 år, hvor jeg lavede min første sang. Jeg havde den der trampolin, jeg stod på altså dagen lang med min mikrofon. Så har jeg bare altid sagt, du ved, det var bare det, jeg skulle. Hvad det er for noget musik, jeg laver, altså... Ja, elektronisk pop, hvor jeg ligesom skriver sange om mit liv. Men hvor jeg godt kan lide jo at putte noget humor og noget kant ind i det. Men altså, når jeg performer, så er jeg jo Katla. Sådan, Katla er ligesom blanding af Kat og La fra Nala, som er løvedronningen i Løvernes Konge. Det kan måske virke sådan lidt ekstremt, men ja, altså for mig er det bare sådan, jeg har altid været sådan, kan godt lide det ekstreme, så jeg føler ikke, det er noget, jeg sådan, altså et eller andet karakter, jeg sådan har skabt på den måde. Det er mere sådan, bare mig i sådan min performance-artist-udgave. Jeg får tit at vide, at jeg er meget sådan gennemført. Og jeg tror, jeg er meget sådan perfektionistisk. Så en ting var, at jeg gerne ville være mere uafhængig. Sådan, at jeg kunne lave det hele selv. Og så var det også, jeg synes, at selve lyden af elektronisk musik blev meget mere unik, fordi jeg kunne sidde og lave min nyde hele selv og skabe mit helt eget lydbillede, i stedet for, at det bare var nogle klaverakkorder, og så fik man nogle trommer på eller andet. Det lyder ligesom alt andet, synes jeg. Altså indtil videre, så er det nok været meget sådan, at man skal have det sjovt. For eksempel jeg ved ikke, om det bliver min næste single, men en af de sange, jeg arbejder på, hedder Whole Life. Og hvor jeg synger om I know I chose to let go, to fool around like a hoe. Det ved jeg ikke, det, altså, det er også, jeg ved ikke, om det er bare min humor. Jeg ved heller ikke, hvor internt det sådan er i mit hoved, men jeg synes bare selv, det er sjovt at synge om sådan noget, der ikke bare er sådan, I love you, men synge et eller andet. Fugt. Jeg har en drøm i hvert fald om at spille på Roskilde. Det er i hvert fald en milepæl, og det tror jeg også bare, det ved jeg ikke, vinde en eller anden pris. En eller anden dag. Det er måske, men på en eller anden måde sådan ligesom have et eller andet, man kan holde ved at være sådan, I fucking did it.